vi klar nu? Halløj og velkommen til denne her video! Ja, hvorfor er vi her? Ja, det ved du. Vi er her, fordi at vi byggede det. Videoen, den gad ikke optage. Den gad ikke optage færdig. Wow, der er en mini-zombie! Alle sammen i dækning! Altså, den gad ikke optage færdig. Så det var bare så mega mærkeligt. Og mega mærkeligt, der er en mini-zombie, som vi ikke har fået dræbt endnu. Som der er dræbt nu. Altså, den døde. Nej, så er den blevet dræbt. Jeg sagde også noget. Og, prøv lige at komme her også. Ja. Vi har simpelthen lavet det her kiste. Ja, fordi at vi har og det her, det er min kiste. Og det er lige min kiste. Ja, det er din. Og så kig her, det er min kiste. Og du må ikke kigge i en anden kiste. Nej, det er nemlig rigtigt. Det må man ikke. Okay, jeg kigger på min skærm nu. Ja, jeg kigger ikke. Jeg kommer op på bjerget. Til toppen af Mount Amartis. Er det ikke lidt sløret? Det er ligesom ris, der rasler. Heroppe på toppen af en fiskebøf. Nå, så må jeg lukke. I dækning, der er skeletter på toppen! Miniskelet. Niks, et kæmpe skelet. Det står under. Okay, jeg skal lige hakke til noget. Jeg hakker lige. Ja, jeg kan se dig. Der er et skelet efter mig. Der er en zombie et eller andet sted. Så den finder vi nok bagefter. Jeg kan jo hakke nogle dyr. Jeg kan ikke se dig. Hvad? Derovre er du. Jeg er bange for, at jeg bliver spist af en zombie. Der er altså nogle zombier lige her. Jeg hører der altså en zombie. Skal den ned i det der hul? Kæmpe hul. Det er herovre, du var før, da du skudte en ko. Lige i knolden. Jeg kan ikke se noget spændende. Et æg! Det er det eneste spændende, der er på den her top. Nummer 1. Kast! Ingenting i. Jeg har ikke så meget held. Kan vi lige spare æggene? Okay. Jeg har 0 æg på mig. Hvor mange har du? 0. Jeg har fundet en mine fuld af kul. Jeg varmer lige mit mad, ikke? Og så skal du også varme noget til mig. Jeg er så også sulten. Er du sulten? Ja. Jeg skal ikke have noget. Rød kød. Rød? Er det rød? Rotten flesh. Vi kan have noget kød. Bare det stegt. Jeg kan dufte herfra. Hvad er menuen i dag? For det er mad. Et æble! Menuen ligger inde i ovnen. Lad mig kigge. Hvad er det? Grisebøf. Det er ikke noget særligt i dag. Hvad får vi i morgen måske? Så får vi får. Får. Okay. Det er særligt. Det lyder så får vi får. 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 Du må ikke kigge på min skærm lige nu. Okay, du er inde i kisten. Jeg ved det. Vil du have noget kød? Det bliver for alligevel. Ikke kig på min skærm. Jeg har lagt nogle får til dig. Du må gerne kigge på min skærm. Får. Det bliver får.
Og så har jeg rottenkød. Zombiekød, det er zombiekød, det er zombiekød. Et æble! Hvorfor? Hvad er det fanden, du laver? Fanden. Hvad der sker herude? Hvad der sker herude? Vi skal altså plante træer. Vores mission er at plante træer. Og min mission er, det er altså at spise. Tak. Det hjælper faktisk på min liv. Og på mit mad. Altså, jeg er kok, ikke også? Ja. Jeg er kok. Du er kok. Hvad er jeg? Jeg er faktisk ingenting. Det er sjovt at være ingenting. Jeg kysser det her træ. Jeg er altså lækker. Det er altså kun i Minecraft. Det er ikke i virkeligheden. Hvad med Minecraft? Det var i virkeligheden. Så var Jeg det... vil lige have plantet lidt tæt på hinanden. Er det ikke meningen, de skal det? Nej. Jeg planter dem bare sådan tilfældigt. Meget tilfældigt. Vi finder æbler, ikke også? Æblejagt. Om der falder ud af noget træ. Nå jo. Jeg troede, Det det er var... derfor, jeg planter træer. Hvad for nogle træer er det? Masser af træer. Hvad for nogle træer? Masser af forskellige træer. Nu forstår jeg. Hvorfor er der zombier over det hele? Er der? Jeg synes altså lige lyden lidt ned, men det er lidt høj. Ja, det synes jeg også. Jeg skulle nok på 100. What? Det var da mærkeligt. Så er lige noget på 30. Ja, det er en god idé. Hallo? Wow, der falder meget ned. Tyve. 20. For nu. Du må ikke komme ind. Det er fodudstyret. I dag kommer der en Pegasus! Det ved alle altså godt. Nej, de ved ikke, hvornår vi optager. Nå. Det kan være, den kommer ud i morgen. Det ved jeg ikke. Ja. Altså, jeg går lige ind i min kiste. Nu! Sgu ingenting. Jeg går ud. Øj! Jeg er omsporet af en røver! Det er faktisk ikke 2 røvere. En gris! Jeg går med dig, hvis der nu skete noget forfærdeligt. Nej, der er en grønne. Hvor? Og æg. Det? Ja. Så skal vi spare på æg. Au! Tak fordi jeg fandt ned i den her grotte. Kylling. Den er også lagt ud. Lad mig se. Er du oppe på... Ja, du er oppe på fodbakken. Skal vi ikke sige, det er kokbakken? Det er madbakken. Det er der, hvor vi får alt vores mad fra. Her er altid dyr. Måske står der en dyrespawner. Det var andet godt. Der er ikke kun dyr. Nå, det var bare 3. Kylling. Filet. Hvad skal Det vi er have? kylette. Kyletta. Ja, godt navn. Jeg har dræbt den. Solen er ved at gå ned. Ind i huset. Skal vi ikke drikke nogle får og få noget uld? Men jeg kan ikke lige nu. Hvor meget uld har du? Jeg har 0. Jeg tror, jeg har 1 ting. Så vi skal bruge 2. Jeg varmer lige det her. Og jeg kan. Jeg er inde i min kiste. Okay. Du er ikke inde i din kiste mere. Jamen, det var inde. Oh my goodness. Jeg er inde i min kiste. Det er nok.
du egentlig spist den der får, jeg gav dig? Ja, jeg er mere sulten. Hvad skal vi have? Skal vi? Ja. Okay. Få en kylling om søndagen. Hvad er det for en dag i dag? Torsdag. Om torsdagen får vi kyllingbuffet. Nej. Om torsdagen får vi... Nu er jeg ikke hjemme i kisten mere, men til gengæld er det blevet mørkt ude. Vi skal have gris til aftensmad, ikke også? Ja. Oh my god! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh. What? Hvorfor ligger der en stavbøf med ude på gulvet? Fordi jeg gav den. Nå. Jeg er ikke sulten. Jeg er ikke sulten mere. Det var sgu da heldigt. Jeg går ind i min kiste nu. Over Søderland, som et den har en gammel mand. Jeg så stort så. Det går ind i kisten. Men det gjorde jeg heller ikke. Jeg kiggede bare på kisten. Det er inde i kisten. Og du må ikke kigge. Jeg tror, jeg skal sætte noget spindervæv her. Så det Jeg går ind i min kiste nu. Jeg lukker mine øjne. Det er fair nok. Det er fair nok, der står 1000 zombier derude. Vil du have en kiste til? Hvorfor skal du have en kiste? Vil du have en kiste til? Det vil jeg faktisk gerne. Så skal vi have noget mere plads. Så skal jeg ikke noget. Og det bliver oven. Jeg kan til at kaste den igen. Det var ikke så smart. Jeg tror egentlig snart, at vi skal arbejde lidt mere sammen. Nej, det tror jeg ikke. Er du klar? Nej. Ah! Kiste. Min kiste. Jeg er inde i min kiste. Det er også. Jeg er ude af min kiste. Det er ikke. Der står to. Der står en landsbytrippel derude. Der står en landsbyzombie derude. Og to. Jeg mener to hekse, og så står der 2 skeletter. Det er fair nok. Okay, den er set mig! Den er set mig! Hvad? Der var en landsbyzombie, der har set mig. Okay, der er mange ting. Der er mange monster derude. Den der. De der. Landsbyzombien er gået. Godt. Skal vi gå ud til den? Da! Vi går ud til den. Jeg synes, de alle sammen er farlige. Og hvis vi havde 2 stykker. What? Du kæmper den! Den onde, hæslige væsen. Du fik den. Hvad så med troldmanden? Skal troldmanden vente? Hvorfor skal troldmanden vente? Jeg er sulten. Nej, du er sulten. Går ind i min kiste nu. Vi får får. Lige nu? Jeg er ikke sulten alligevel. Jeg kiggede på din skærm. Du var sulten. Jeg går ind i min kiste nu. Hvad hvis vi graver et hul op, som der er en mine ud? Jeg går ud af kisten. Er det fair nok? Husker du I morgen skal vi så ikke grave op her, og så lave sådan en stige, og så laver vi noget op på bjerget. Ja, god idé. Så det går ovenpå. Ja, men så skal vi have noget deroppe. Det kan godt være, der er kriger deroppe. Nej. Jeg laver lige nogle stiger. Er det ikke sådan her? Sådan her? Det var det ikke. Nej, der skal være noget imellem. Der skal være hegn imellem. Hej! Jeg skal sgu da være pinde. Nå, jo.
Eller skatter det? Vil du gerne ud og slås med nogle hekse? Nej. Hvorfor ikke? Det der smadrer godt, hvis I får noget tom trylledrik. Men til i morgen med at dræbe alle de her gode monstre. Hvordan er det nu, man laver det? Jeg tror faktisk, det er omvendt. Pinde i midten. Bogen. Den ligger der. Der var en bog. Jeg kan ikke se nogen bog. Men det er bog, det er hvordan man bygger. Bogen. Jeg troede, det var en bog, som der lå i en Minecraft-spil. Jeg kiggede sådan. Hvor ligger man en bog? Jeg tror ikke, der står, hvordan man bygger stiger. Der er hekse. Og så er der muligt andet. Det meste. Du skal lige ud og se noget. Om hvad? Far, hvordan laver man stiger? Jeg skal leve på toilettet. Ja, hvad siger du what til? Ja, det har jeg. Nu får jeg kunne snakke med dig. Er det noget? Er der noget? En pinde? Men det ved jeg jo ikke. Hvordan sådan der? Og jeg har kun lavet 4. Jo, jeg har. Vi kan vel. Far. Men jeg kan lige komme til igen. Ja. Altså, vi skal lave sådan noget op her. Ja. Vi har også noget. Til undsætning. Og så bliver det ikke snart morgen. Jeg vil gerne ud. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har. Jeg har kun 3. Nej, nu er alle troldmænd, det dækker zombierne også. En stiger! Au! Det er også lidt ondt i hovedet. Hvordan er det nu, man laver en seng? Det bliver morgen. Hvordan er det nu, man laver en seng? Jeg kan godt huske det. Nej. Det der uld, det skal ned under der. Sådan der. Så var det. Der er noget i min mikrofon, der siger mig, der. Du må lige grave, hvor du vil have din seng. Jeg vil have min seng. Jeg tror, jeg graver herover. Nej, jeg tror, jeg går herover. Jeg går ind og... Sådan. Den kisten skal ligge lige her. Så. Hvad har du lavet? I løbet af natten. Og skelet. Det brænder. Det gør det ikke mere. Jeg kommer i lovets navn. Nej. Skrid. Nej. Ja. Sjovt. Du får lige noget brød i dag. Du blev ramt lige om i ryggen. Ja. Får til middag! Hallo. Jeg vil gerne have får til middag. Kan vi få får til middag i dag? Ja, det hjælper dig. Det hjælper ikke. Jeg fik 2 kød. Så kan vi få det til middag. Jeg har fået en bue. Har du fået en bue? Det er et skelet! Jeg har også en hel masse. Ja! Har vi ikke noget gravel?
Jo, jeg har 3 gravel. Så vent lige. Altså, når man skriver O, så sagde du, der ville komme en landsby. Det var der ikke. Og så sagde du har prøvet det. Ja, men jeg har prøvet det en gang på iPad. Nå, så er det jo ikke sikkert. Vent lige. Ja, Prøv lige det her. Ja! Det kan jeg godt lide, når man gør det. Jeg synes, det er sjovt. Nej, jeg kigger ned på den. Nej, lige meget. Men ja. Jeg har altså ikke en farmer. Den ligger i min kiste. Hvad? Du skal ikke sige, hvad der ligger i din kiste. Hvad? Du skal ikke sige, hvad der ligger i din kiste. Okay. La. Her skal der ligge et stort orkester. Orkester? Nej, jeg mener, at der skal ligge en... her, så skal grave vi et hul her, og så skal der ligge nogle... så er det en zombiefælde. Ja, godt. Nam. Du kan ikke kigge, hvordan man laver fælder i den her bog. Kan man ikke det? Nej, der står ikke noget om fælder. Men vi kan bygge nogle, og se, der er en fælder. Så hvordan man laver en farmer. Nu er jeg stjæler det. Sommerfly, og så er vi endelig hjemme til Spasserjassen. Se, nu bygger vi lige ovenpå her. Ikke også? Jeg kysser de her sten. Jeg kysser min kiste. Jeg mener min kiste. Nu er jeg ikke mere. Se, nu går vi i om her. Og så med skidt. Og så ikke mere. Hvor er du er? Ikke fint. Ingen af mine ting virker. Hvordan har jeg fået sådan en her? Ikke det rigtige sted. Kan man gå ind her? What? Hvordan er faldet sten ned? What? Hvad der sker her? Oh my. Prøv lige at kigge ned. Så må I gøre klar til at starte næste afsnit. Og okay, vi siger næsten helt farvel. Det var godt. Så vi ses i næste afsnit. Farvel! Farvel!